Velkommen til anden udgave af Spise med leverpostej eller et eller andet. I dag er det mysli igen. Jeg elsker mysli, det er skide godt. Øl. Det var temaet i går, det var øl. Så det er det, vi skal prøve igen i dag. Det er det, vi skal prøve i dag. Det syder rigtig godt. Det er ulækkert, mand. Det tror jeg, det er ikke tømmermandsmad, det her. Det er ikke ulækkert. Hvad for satan? Det kan godt være, det er bedre med varm øl, faktisk. Det er for en kold øl. Okay. Det er altså bedre bare at drikke øl. Prøv at. Tak for denne gang. Det var rigtig godt. Vi ses næste gang.